Bruger du tit bibliotek? Ja, det gør jeg. Hvad bruger du det til sådan? Ja, altså for det meste at låne bøger. Ja. Synes du, der er noget, biblioteket kunne gøre bedre? Noget bibliotek, der er bedre? Hvad kunne du gøre? Hvad kunne biblioteket gøre? Så? Nå, for mig? Ja. Nej, altså det eneste problem, jeg har nu desværre, fordi mit syn ikke er så godt mere, ikke, så er jeg nødt til at, eller vil helst låne Magna Print, ikke, og der kan man selvfølgelig godt nogle gange savne måske lige sådan de sidste nye bøger, ikke? Ja. Men jeg har fået at vide, at det er meget dyrt at lave de der Magna Print bøger. Ja. Så det er det, der er årsagen. Ja. Men udvalget er der stort, synes jeg, så det er fint nok. Super. Er der noget sådan generelt, du gerne vil sige til biblioteket? Ikke, altså jeg synes, det er et dejligt bibliotek, vi har, ikke? Og man får altid sød og rar betjening, ikke? Og hjælp har man behov for det, ikke? Så synes jeg altid, de er meget søde til at hjælpe en med sådan noget, man ikke kan finde, eller noget, man godt vil vide noget mere om. Sådan siger hjælpe en på vej, det synes jeg, de går rigtig flinke til. Ja. Tusind tak. Ja, jamen, det var så lidt.